Ja, vi læser fra Arthur Christensens bog Livsvisdom. Theofrast. Theofrast var født på øen Lesbos omkring ved 370 før Kristi. Han sluttede sig til Aristoteles' filosofi, den såkaldte peripatetiske skole i Athen, som han levede i 35 år efter Aristoteles' død. Han er forfatter til mange filosofiske værker og til det mærkelige skrift Karakterer, hvor i han skildrer en række menneskelige typer, navnlig sådanne, som var kendt fra den græske komedie. Hans død falder omkring 288 før Kristi. Snakkesalighed. Snakkesalighed består i at diske op med endeløs og uovervejet tale. Den snakkesalige sætter sig for eksempel klods op ad en, han ikke kender, og begynder at holde en lovtale over sin egen kone. Dernæst fortæller han den drøm, han havde sidste nat, og giver sig til at opregne en for en de retter, han har haft på bordet. Når han så er kommet godt i gang, taler han om, at menneskene nu er langt slettere end tidligere, at hveden nu er blevet billig på torvet, at der er mange fremmede i byen, at havet siden Dionysos-festen igen er sejlbart, at afgrøderne ville blive bedre, hvis himlen bare ville sende noget mere regn, at han næste år vil tage et stykke jord i drift, at det er svært at leve, at Damipos ved mysteriefesten har ladet opstille en mægtig fakkel. Endvidere fortæller han, hvor mange søjler der er i Odaion, og indskyder bemærkninger som: i går tog jeg et brækpulver, og i dag har vi den og den dato, samt meddeler, at mysterierne Aperturiefesten og de landlige Dionysier vil finde sted i de og de måneder, og finder han en, der kan holde ud at høre på ham, får hans tales strøm aldrig ende. Og der var nogle tilføjelser her. Den første var Dionysos-festen. Fest til ære for Dionysos, Bacchus, vinens gud. Ja, og den anden var Odeon. Et slags teater bestemt til foredrag af musik og lignende. Og den tredje var Aperturiefesten. Efterårsfest i Athen, hvorved drengene blev optaget i fratrierne, broderskaberne, slægtsforbundene. Så kommer smålighed. Smålighed stadigvæk er theofrast. Smålighed er overdreven sparsommelighed med alt, hvad man ejer og har. Den smålige kommer for eksempel hjem til en for at kræve en for nogle få skilling endnu inden månedens udløb. Deltager han i en fællesspisning, tæller han, hvor mange bægre hver af deltagerne har tømt, og han er den af gæsterne, der ofrer mindst til Artemis. Har en efter sin egen mening købt noget for en billig penge, regner han det for dyrt. Og har en tjener slået en krukke eller et fad i stykker, så trækker han fra på hans forplejning. Har hans kone tabt en småmønt, så er han i stand til at flytte både redskaber og senge og dragkister ud og undersøge hver guldsprække. Sælger han noget, skruer han prisen op, og så at køberen ingen fordel har af købet. Han ville aldrig tillade, at nogen tog en fin i hans have, eller gik over hans mark, eller bare samlede en dadel eller oliven, der lå på jorden, op. Hver dag ser han til stenene i markskælet, om de endnu står på deres plads. Han er også i stand til at pante for ikke rettidig erlagt betaling, og til at tage rentes rente. Beværter han medlemmerne af sin kommune, sørger han for, at kødet er parteret i små portioner, inden det kommer på bordet. Han går ud for at gøre indkøb, men vender hjem uden at have købt noget. Han forbyder sin kone at låne ud af salt og lampevæger, kommen, urter, bygkorn til offringen,
offerbind og honningmel. Han indrømmer ganske vist, at det er småting, men det løber op i årets løb. Man ser kort sagt hos den slags mennesker, at deres pengesæk bliver skimlet. Nøglerne ruster, de går med kapper, der næppe når til knæene. Salver sig af ganske små olieflasker, lader sig klippe skallet. Først tager sandaler på ved middagstid og indskærper valkåren at give kappen rigeligt med valkeler, at den ikke alt for hurtigt skal blive snavset. Og man kan så tilføje, at staten Danmark må siges at være meget smålig, og alt bliver belagt en ufattelig skat og moms, og alle detaljer bliver overvåget, at ingen slipper afsted med det mindste livsglæde. Tak til Theophrast.